Den sidste øvelse, vi skal kigge på, den hedder vinduesviskeren. Og det er en øvelse, som er rigtig god for at styrke din rygmuskulatur, men også dine mavemuskler, men samtidig give dig noget bevægelighed i lænden. Og måden du udfører øvelsen på, det er, at du ligger ned med armene ud til siden, fødderne i jorden, og så roterer du egentlig fra den ene side til den anden side. Det vigtige i øvelsen her, det er, at du holder den modsatte skulder i jorden, mens du udfører bevægelsen. Du kan gøre den sværere ved at føre fødderne fri fra jorden, og igen så styrker du også mere ryg- og mavemusklerne, og så kører du fra den ene side til den anden side. Du kan gøre den endnu sværere ved at strække dine ben helt, og så gå helt ud til siden. Hvis ikke du kan komme helt ned, jamen så er det rigtig fint, hvis du bare kan komme halvt ned i selve øvelsen. Jeg anbefaler, at du laver den her øvelse mellem 1 til 3 sæt og op til cirka 15 gentagelser. God fornøjelse.